Så for det, Jakob, så skal der være optaget, du. Så for satan. Ah, Ja, vi skal spille et kært lille map, der hedder The Dead House. Ja, kært, nu må vi lige... Ja, men altså, der er jo altså, der er den der blodplet dernede på gulvet. Ja, det er ikke noget med mappet. Jeg ved det godt, men du siger kært, så... Nå, ja, okay. Men altså... Du med det er et med map. Vi er enige ja, om det. Start. Ja, Jeg kan ikke vente mere. Du kan ikke vente med at se mig blive pisse forskrækket og skide bukser. Ja, og så banker du ind i mig, men i det mindste, jeg sidder lige her, nærmest døren, så jeg har først... Her der har jeg alle ponyerne. Ja, og jeg har først chance for at komme ud af døren, hvis det nu skulle være. Kom så. Der er sådan lige. Hvad pick du egentlig op? Der stod bare, du samlede noget op. Picked up. Jeg tog en nøgle. Ja, det sagde ikke nøgle. Jeg skulle da skide lige hvad. Lantern. Ja, du får bare shit fra starten eller noget. Ja, jeg Lantern. Nej, jeg kan sådan pisse den. Jeg kan godt lige smide min stol en gang imellem. Tinderbox, det er med sjovt til en stiksenske. Den er rundt! Og det sjove er, hvor mange tændstikker er der, man? En. Wow, hvorfor skal man så? Der er kun mulighed for en Tinderbox. Der er aldrig noget, de lorter. Åbn nu den skuffe! Sådan. Åbn det skab. Jeg har sådan en fornemmelse af, at vi skal gennem til det skab. Det er også bare dig. I went out of this room. I went find something. What help us to leave this place? I don't know. Er det en gammeldags Oscar? Jo, det skal stå på klaveret. Blev du virkelig bange der? Altså, jeg var bare sådan... Er det en tønde med cider, eller... Er det en tønde med tønde? Så lige pludselig skriver hun bare af dig. Så siger du, hvad sagde du? Vi venter altid med så sæderne, fordi jeg ved... Hey, nu er en Oscar! Jeg fandt en Oscar! Ved du hvad? Det er to nomineringer allerede. Nu er vi godt på vej. Okay. Sådan, vi skal lige have sat en Oscar på god manier. Sådan der. Hun fik en Oscar-dale med, så kører vi bare derudad. Taylors. Crowbar. Fik et god ben. Det er både det. Nej. Ja. Okay. Det gør du også bare. Det er bare super, Jacob. Endnu en tændstik, okay? Vi er helt sikre på, at det er en tændstik, der var mere. Olie. Hey buddy, I'm on way back to you and I'm carrying... Skal jeg læse, eller skal jeg... Du læser, du er god til. Hey buddy, I'm on way back to you and I'm carrying the key of main gate. But something is following me. I think that I can't do this. I feel so weak. What's... Og sådan noget skriver man jo. Ja. Den må jeg lige øve mig lidt mere. I got a strange feeling about it. You got a strange feeling about this. Better be scared. It's curious. Jeg gider ikke høre på dig. Dumme svin. Er du bange? Og jeg var ikke bange det igen. Du skal altid forvente, når det er sådan nogle små korridorer, så skal du altid regne med, at der sker et eller andet. Men alligevel, du er ikke engang klar til noget af det endnu, sådan startmæssigt. Så man skal altid sådan regne med, at det er falsk. Bare sådan. Sorry. Jeg vil finde ud af det. Nu ved vi ikke, hvad vi samler op igen. Der står bare picked up. Vi ved ikke. Og alligevel. Det er modderens. Det er ham, der lavede modder ud der. Vi har både... Vinyl ser på det hele. Det er min sag. What?
Wow. Jeg er med hjem igen. Godt, vi bytter seng nu. Du tager så min, ikke? Og så er det bare det. This is a very interesting place. I had a hallucination. It was scary, but I'm still alive. I got a key, and I go to next chambers. Yay! Jeg vil sige, det har måske et par stavefejl, man. I try my best. I try my best. You are trying your very best. As I do. Yes, you do. Og man skal altid forvente, hvis jeg bliver forskrækket, så ved man det for sidst. Okay. Man kan sige, at de her ponies, de er mit liv. Hvis jeg bliver forskrækket, så skal jeg smide en. Lige i hovedet på Jakob, så. Yay. Så kan han også blive lidt mere forsigtig igen. Endnu en tændstik. Endnu mere smid. Hey. Mus. Tændstik. Hvor mange tændstikker har du nu? 5? Du har brugt den her, ikke? Nej. Jo, du har. Du skal bruge en for at tænde. Tag det, mand. Det burde du vide fuldstændig. Hvorfor ved jeg bare, at der kommer en eller anden lort? Nej! Fuck det dig! Jeg får ham bare hver gang. Og også selvom det var første gang med noget. Bare væk. Pow! Stakkels ridder. Ja, nu er det sådan noget, så hedder. Hi mate, these chambers are calm at all time. I think that the key is in the kitchen. I see some light come from the space behind the door. I think that the fresh air is behind those doors. Yeah, those doors. Jeg tror det skulle stå de døre. De er så interesseret lidt op, mand. Det der kommer op sådan lidt på noget, ja, masse olie. Det minder faktisk noget, vi har set før. Og alligevel ikke. Ja, det var sådan lidt. Hvem gider spise hernede helt alene? Hvad sådan? Mørke. Er du ikke ved at løbe tør for olie? Jeg har en large, stor og en lille. Eller medium, nej, lille. Kan du bestemme dig snart? Jeg kan ikke fortælle, hvad jeg har. Det er også bare dig, ikke også? Nej, den skal finde. De var heller ikke pæne alligevel. Og der var den. For helvede er den taget nu. Endnu en blank space. Nøgle. Der kommer en eller anden lort. Ej, jeg får aldrig ret. Det er lige irriterende. Det er også godt, Hvad gør jeg? for jeg ved, jeg har altså ret. Oh, you are already here? Great. So find the key to the chambers, they are locked. And the cellar is locked too. Look for somewhere around cottages. It could be there. I don't know. Jeg vil sige, at jeg er god som forfatter. Eller bare ikke forfatter. Ja, forfatter? Jo, måske, jo. Men mere sådan... Grafikfejl. Nej, det er ikke grafikfejl, det er glitchfejl. Cellaminaria. Skal nok gå derind. Pis. Og sagde de ikke gad at have dig. Du får jo bare sagt nej til mig. Sådan er det bare. Receptarium. Nå, vi skal åbne det. De receptarium. Bare sådan lydmæssigt. Fuck dig, mand. Puff. Pis irriterende, de
der. Jeg vil bare lige vise mig, og så blive til støv igen, bare for at skræmme dig. Der er en anden derinde. Hvorfor er vi overhovedet i fra starten? Hey, endnu en tændstik. En tændstik. Det skal bare være vores standardprocedure. En tændstik. Ja. En boks, en tændstik. En nøgle. Det er titlen på den video. En boks, en tændstik. Mm. En boks, en tændstik. En boks, en tændstik. Godt. Ja, så må det være en stor tændstik, vil jeg så sige. Halløj. Jeg kan godt lide, at vi så det ikke engang. Nej. Vi tænkte bare... Jeg var ordentligt opsat den Dora-tøn her. Ja, så lige pludselig så... Og så tænkte vi, hvad skete der der? Og det sjove er, når man ikke finder ud af noget, så tænker man bare... Nå, jeg skulle have været blevet bange der. Det er bare sådan... Okay. Jeg er ved at få mange poliser. Nu skal vi have sådan en distraktion. Sådan der. Bare derudad. Cannot use this item this way. Jamen det burde være logisk. En nøgle på en dør uden hængelås. Ja, seems legit. Laudanum. Laudanum. Ja. Laudanum. Laudanum. Nej, det var der, hvor du ikke kunne komme ind. De vil ikke have dig. De vil ikke have dig. Så bliver du lige skruet et skilt op. Skrid. Hvis du ikke forstår det, så er du død. Du er bare fanget. Og ikke. Og fordi du er noob. Det er det. Hold nu op med sprog. Skal vi vide, hvad der kommer? Skal vi putte på, der kommer et eller andet der skab der? Ej, Sanity potion. Ja, det kan være rart. Hvorfor ligger så lige på sin fjerde? Der er sådan en lille monster. Hvor er det med dig? You're fucked. Very much. Tittebø! Nej, tittebø! Tittebø! Ja, he's gone. Og så skimmer han sig bare og tænker, ej ja, han tror jeg er væk nu. Han er deroppe. Han er deroppe. Hvad? Så når du bevæger sig op på trappen. Det er bare en glitch. Nej, det tror jeg vist ikke kan lide, var. Yeah, vi fandt ikke ud af, hvad det var igen. Så godt ud. Ej, ej. Så er det bare ud og så den her. Sanity potion og laudanum. Og en tændstik. Vi skal altid huske, det kun er én. Og jeg er allerede ved at være træt af at holde alt det med. Det var sådan... får stress. Ja. Jeg tror det godt, jeg kan holde på stykker. Så Fluttershy. Jeg tror faktisk, Fluttershy vil være god til at spille. Ingen monster vil angribe hende alligevel, så.
bare tage. Large. Det er bare sådan, hun vil bare sige, how dare you? Chill, please don't hurt me. Oh. Dortevinger. Ja, nu vil jeg skræmme dig uden at gøre det. Jeg tænker ikke engang over det nu. Okay, vi skal også lige rette dem til. Har vi ikke fundet nogen Oscar igen? Nej. Og jeg tror lige, det var en Oscar, det der faktisk. Jeg tænker, okay. Au. Mate, you're still here. Fantastic. Strange voices are everywhere, but key is nowhere. I'll try it in next room. Han taler meget sjovt, synes jeg. Og sådan, ja. Der var sådan, hej. Jeg kan godt lide den der peeking. Jeg tror, jeg kommer bag mig. Det var sådan. Det fulde stress. Og lige pludselig, så står de der bare, og så er du slagtet. Og så tror jeg, de vil spise det. Og så er bare lige skabet. Fuck dig, mand. Så går der væk med dig. Så går der væk. Du ved det ikke. Er de hele på dig? Det er accident. I think an accident here. Og så lige pludselig. Trolig. What? Se lige ståle. Okay. Men nu skal du også lige ødelægge det sjove, hva'? Sådan. General. Fuck, så er han lige der. Du kan bare ikke vinde. Du kan bare simpelthen ikke vinde, vel? Nu kan du ikke engang finde ind. Jeg er pisse bange. Jeg er ikke skidt bange alligevel. Vent, det er så galt. Det mener det tilfældigvis skulle være meningen, altså. Jeg har skræmt dig 3 gange. 2 gange var en gang med vilje. 1 gang var med vilje. Kom nu, dit svin, mand. Jeg kan godt lide, at du kan lukke den helt, uden at få fingrene i klemme. Ja. Jeg må nok have sagt, au. Skal vi tage chancen og prøve at tage hen til ham? Vi kan lige godt se, hvad der sker. Enten så er vi ude af døren, lidt ud af snuptag, eller så. Eller så må du dræbe ham. Det kan jeg ikke. Bare næv. Altså bare sådan. Det er lige meget. Vi gør det bare. Fuck. Bagved dig. Hold kæft. Fuck this shit. Dejlige. Så tager jeg kraft. Kroppe. Jeg har lov til at være. Oh, it was terrible. I will never forget. The key is near the fireplace. Take it and go to the cellar. Nærheden af brændeovnen. Blop. Endnu en blank item. De kan ikke være bekendt. Altså vil sige, du har holdt rimelig længe uden at være død. Du har haft tæt. Oh. Hvad med den bag, så skal jeg prøve. Ja, en tændstik. Du er snart
8 tændstikker eller noget her. Og alligevel, det er bare sådan. Nej. Bare sådan generelt. Og alligevel. Okay, godt. Så nogle maps siger, de plejer ikke at lære så langt. Det er ikke bare et spil på en halv time, men en time. Går man på, hvordan det går. Nej, jeg skal ned i kælderen. Ja, det hedder celler. Det vil sige, vi skal ned i kælderen. Du burde kunne dit engelsk. Og så er han der. Og så kommer han bagfra, lige der, hvor du har været. Sådan der. Og der fortsætter vi. Der er ikke så meget stress, vel? Stille og roligt. Fortsætter. Indtil vi lige skriger og løber ud af dørene. Så bare sådan, hvad bliver han bange for? Og jeg tror også, det er mere effekt på, hvem der spiller. Det har så meget effekt på mig lige nu. Ja, jeg er glitchy. What? Seems legit i hvert fald. Så kan vi i kælderen. Ja, det er. Det bliver din grav. Det siger jeg allerede. Hvad er det? I guess not. Du er bare sådan lige fjeset på dig. Og sådan. Der er ikke meget gemmested hernede. Der har du den. Din kælder. Nej. Jo. Nej. Oj. Og hvad er det? Er det held? Det ligner himlen nedefra. Jeg har bare minusbusser der. Men du bliver nødt til det. For folkets skyld. For Helle Thorning-Schmidts skyld. Okay, jeg tror ikke, hun har brug for det. Jeg tror ikke, hun har brug for det alligevel. Hey, are you also scared of this place? Those bodies on the ground. It is terrible. So, open your eyes. Bad things are happening here. Go to the cellar office and get the key of main gate. And don't remember for crowbar. It is very convenient. Okay, du er død. Jeg går lige komme bagfra. Ja, han døde! You have to carry on. Næsten en halv time. Det er rene selvmord. Men du er vel ved et checkpoint eller hvad? Ja, ja. Bare start forfra hver gang. Bare sådan, yeah!
What? What? Jeg tror ikke, sådan den dør, det kan komme hen sådan. Men du skal nok bare dø en gang til. Det kom mere lys, da du døde. Give it a shake. Give it a shake. Okay. Går lige længere væk. Ja, men den dør, den kommer til, det kommer så ikke rigtig længere. Du skal nok ikke forvente for meget. Jeg har lyst til at sige, skal vi sige det? Så lad det være første afsnit. Ej. Jo. Wow, var det fall damage? Ja. Du var ikke et skid langt ned. Det er lige godt gå. Og det er dit hjerte, vil jeg formode. Dead bodies. Bare kæde. Dude, I don't give a fucking shit. Det er det, vi ikke redder for. Der er lys over det hele. Du er død. Du er en død mand. Så kommer lige 80 på dig. Oh yeah! Au! Ikke igen. Han får en værre hovedpine, det kan. Hvorfor skal du også være så ondt mod din mand? Du smækker bare døgn lige i fæsen. Der er nøgle. Der var nøgle. Jeg skal sørge for, at jeg har Der var nøgle. Jeg er lige der, jeg skal stadig gemme mig. Ja, tag den nøgle. Jeg skal først have stadig gemme Nej, jeg vil se dig dø, hvis du skulle have til. Jeg vil ikke se mig selv dø i det. Det er sådan en skrav og pænt meget, det lortespil her. Det er det der mening med spillet. Man spiller vel spil, som er point med spillet. Hvorfor er det det her spil, det skræmmer mig så meget? Fordi det er dig, og endnu et problem. Kost, ved du hvad, jeg er fucking ligeglad at have en kost, mand. Tag kosten. Og så skal vi videre. Nej. Kunne du ikke bare flyve på den? Altså ligesom Harry Potter. Page. I'm asking myself, what was that? Wait. Some noise out of this room. Behind the door. I do not know. But I must get out of there. Do the same thing. Run. Now. Jeg har en kost. Giver mig bare før, hvis jeg er i morgen, ikke? Du ikke overlever? Ja. Det du have start.
Din kost. Giv en kost. Ja, det må du da gerne få. Det er bare ikke mig, det er bare ikke mig, der får den af. Så... Farvel kost, vi gider ikke være venner med. No! Nå, det var det sgu da bare afsnit deroppe, jo. Nå, men skal vi sige, det var det første afsnit, ja. Ja. Jo, men Ja. du blev skræmt til næsten halvdød, så... Ja. En god start, ja. Jeg har fået sjældent sådan. Især her klokken halv Klokken... 1 om aftenen i hvert fald, så... Klokken lort om natten, det er der faktisk 1. Så. Og det er ikke lort. Ja, det er klokken lort om aftenen. Nå. Nej, det er, ikke, det er stadig ikke lort om aftenen. Nå. Vi må i hvert fald have det godt, til vi ses igen. Farvel.